Rosendal kender man måske bedst fra glas og karafler, men vi har faktisk også en division, vi kalder Rosendal Timepieces, hvorfra vi sælger ure, vægure, armbåndsure og bordure. Nyheden her er et Arne Jacobsen-ur, som han designede i 1941 til elvareproducenten LK Nes. Vi kalder uret Station, fordi det er et ur, der er så tydeligt, som man ofte vil bruge det på jernbanestationer, i skolegårde og den slags. Man er ikke i tvivl om på det her, hvad klokken er. Det er arabertal, som alle kan afkode, og den sorte ring rundt om samler indtrykket, så der er ikke noget, der flimrer ud. Vi kender allerede skiven fra et bordur, vi lancerede sidste år, og et armbåndsur, så vi har ret store forventninger til, at det også skal gå godt på væggen. Et andet designelement til at hænge på væggen er væguret fra Picto. Vi lancerede for 3 år siden Picto armbåndsuret, som også er et gammelt design tilbage fra 1984, og som er kendetegnet ved, at det er skiven, der bevæger sig med timeviseren, mere end det er viseren, der bevæger sig. Det var noget, som de 2 herrer, som opfandt uret i sin tid i 84, synes var rigtig sjovt. Og det var det også, men det var lidt produktionsteknisk udfordrende. Men det har vi taget op igen og fået til at fungere, så vi har haft det på arm med stor succes. Og nu har vi så 4 farver til væg. Den klassiske sort-hvide kombination, og så nogle af trendfarverne, den neongule og den koralorange. Så der bliver noget, der kan lyse op i vinter, og det er faktisk et produkt, der ligger i en virkelig rimelig pris, så jeg håber, det kommer til at ligge under rigtig mange juletræer.